Hjertelig velkommen til Filmfestival i Fjerritslev. Mit navn det er Jens, og jeg står her, fordi jeg repræsenterer en gruppe, der hedder Udvikling Fjerritslev. Det er en gruppe, som i det sidste års tid har arbejdet med kommunen om at finde ud af, hvordan Fjerritslev det skal udvikle sig. Blandt andet så har vi arbejdet rigtig meget med at finde ud af, hvordan forholdene omkring Fjerritslev skole og Fjerritslev gymnasium, det kan gøres meget mere spændende. Jeg tror, der er gode ting på vej, som I kan glæde jer til. Som en lille sidegren til det arbejde, så fandt vi på, at vi gerne ville prøve at lave en filmfestival. Ja, og nu sidder vi så her og er klar til at se resultatet. Det skal ikke være nogen hemmelighed, at jeg synes, at jeg føler mig meget heldig med at bo i Fjerritslev-området. Det er virkelig et sted, hvor borgerne de hjælper hinanden. Og det glæder mig ekstra meget, at I unge mennesker også har lyst til at hjælpe med til at fortælle om vores dejlige område, set igennem jeres unge øjne. Det viser, at vi meget snart og trygt kan overlade udviklingen til vores område og vores land til jer. I har vist, at I har lyst til at være med til at gøre en forskel. Tusind tak for det. Når vi har set jeres film i dag, som bare cirka halvanden minut hver, så er det jo kun toppen af isbjerget, vi ser. Alt det arbejde, I har lavet for at få de halvanden minut i kassen, er også en meget, meget vigtig del af den her proces. Vi ved, at I har været stresset for at nå jeres mål, og vi ved, at I har skændtes, og I har grinet, og I har kastet jer ud i kolde bølger. Så vi har stor respekt for jeres arbejde. Vi ved, hvor meget der ligger bag. Flyt til Fjerritslev, flyt til Fjerritslev, flyt til Fjerritslev her i Han Herred. Mangler du et sted at bo, så flyt til Fjerritslev. I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it. Svinkløv Strand, som I kan se bag mig. Den er meget attraktiv på grund af svinkløvene herhenne. Men vejret spiller selvfølgelig også en meget stor rolle. Og der er altid masser af sol i Fjerritslev. Jeg er faktisk også rigtig glad for at se, at alle unge mennesker, I faktisk har fuldstændig har fanget, hvad det er, det drejer sig om, hvis man skal udvikle en by som Fjerritslev, fordi nogle af jer havde sat fokus på, hvor vigtigt det er, at man gør byen til et godt sted at bo for dem, der allerede bor her. Og andre af jer, I havde lavet film om, hvor vigtigt det er, at man får nogle nye til at komme og bosætte sig. Og nogle andre af jer havde så lavet film om, hvor vigtigt det er at få nogle gæster, altså nogle turister til at komme og besøge. Og så alle tre ting er jo sådan set mere eller mindre næsten lige vigtigt. Så jeg synes, det har været en utrolig stor fornøjelse at se, hvordan de unge mennesker I ser på det at udvikle Fjerritslev som by. Og jeg er rigtig glad for, at I kom så bredt omkring, som I gjorde. Der har jo været nedsat et dommerpanel til at vurdere de her film. Og hvis ikke I allerede ved det, så kan jeg lige summere det op en gang mere, hvem det er, der er medlem af det dommerpanel. Og det har jeg så Emil Thorup, som sendte en lille videohilsen til os. Han er jo radio- og tv-vært. Så er det Henrik Bæk her fra Fjerritslev. Han er formand for Fjerritslev Handelsstands Forening. Og så er det Lasse Skærbæk Holm, som er elevrådsformand på Fjerritslev Gymnasium. Og så er det Isabella Skovsende, som er elev i 10. klasse Fjerritslev Skole. Og så er det en, der hedder Ulrik Krabber, som er administrerende direktør i noget, der hedder Station Next Filmskole for unge og deres undervisere. Så kommer vi så til det allermest spændende, og det er førstepladsen. Og der er så lidt flere end to, der også udtaler sig. Men det er selvfølgelig en begrundelse. Nu tager vi Ulrik Krabber først. Han siger, det er en meget flot billedfortælling, hvor vi kommer tæt på og kan mærke Fjerritslev.
Det er teknisk overbevisende, hvor I har gjort jer umage, for eksempel i svømmehallen, og vi er både over og under vandet og med flotte vinkler med cyklen i skoven. Meget fin helhed, dejlig kort, der er ikke noget unødvendigt. Prikken over i'et ville have været et fængende slogan. Lasse Skærbæk Holm siger, at han synes, det er en sjov idé at gøre det personligt, mens der bliver inddraget humoristiske kommentarer. Og Emil Thorup, han siger, at det er udover at være en virkelig god teknisk kunde, så fortæller de en god og en relevant historie, der giver seeren lyst til at opleve Fjerritslev. Og en god hastighed, den holder serien, eller holder seeren til ilden. Og Isabella siger, super god idé, som selv er Fjerritslev. Reklamefilmen er ikke kedelig at se på, og det er en, man har lyst til at se til ende. Og det filmtekniske er også super godt. Så jeg ved ikke, om I allerede har gættet det, men førstepladsen, den går ret overvisende til hold nummer 4. Og så vil jeg gerne bede alle tre vinderhold om at komme herned til mig. Så skal vi lige have noget overrækt om præmier. Og det er jo de her gyldne haner, der ikke er gyldne, men grå.